Hvordan er det at være til fest igen her på Hotel Dagnetær? Fantastisk. Det er fest, man glæder sig til. Jamen, det er det virkelig. Det er altid sådan en fest, hvor man føler sig enormt taknemmelig. Det er også en fest, hvor jeg i mine tidligere år altid gik ud og ringede til min mor på toilettet og sagde, vi sidder inde i Palmesalen, og Hans Pilgaard er her, og Cecilie Fryg her, og det er jo... man føler sig enormt heldig, når man er her. Ja. Og fedt at se jer komme her sammen. Der er sikkert mange, der tænker, at de ville aldrig komme sammen efter den nyhed, I kom med for ganske nylig, at I skal fra hinanden. Ja. Men alligevel fester I sammen. Det er fedt. Ja. Helt klart. Det bliver vi også ved med. Ja, det gør vi. Vi er stadig en familie. Og meget gode venner. Altså, vi er jo de bedste venner, og nogle er måske også sjælevenner. Det er bare ikke meningen, at vi skal være gift og være sammen på den måde. Men vi har det virkelig godt sammen. Fedt. Bare gå til den derinde. Sammen med alle de andre. Dejligt. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.